De kommer ned til cradle. Åh, oh, så nice. Der er en til heroppe. Der er jo, ja. Lige præcis. Wow. Bas, bas. Okay. Jeg blev fandme ramt i hovedet. Der er en til venstre derovre. Der var kun en tilbage. Han der bag træet der. Åh, der kommer også en løbende. Fucking. Han er inde i bilen. Læg ham. Er det alle? Nej, der er en tilbage. Nej, der er en tilbage. Han sidder lige foran os, og han er sygt low. Oh shit. Han er bag det træ foran jeepen. Ja, han er fucking low. Oh, der kommer nogle andre derovre. Der kommer en fucking skud. Nej, han er der ude. Hvad er der en til? Hvad er det for game det her? Det er fucking dem, det er så før, det der. Det er der nogen, der optager det her? Holy shit! Vi fucking destruerer dem. Nej, han har sådan en ting. Han har den der syren. Hvor er han henne? Jeg er fucked up, Karen. Du er den optager, du. Han er der, for den der, der er en bil på bakken. Ja, ja, jeg ser hans bil. Ja, jeg kan også se. Ej, vi kan ikke fight det der. Det bliver bare nok ud, hvis du går ud. Ej, hvor? Jeg kan godt lide alle, der kommer forbi os, de troller. De er... Fuck, man, vi... Oh, der ligger healing her. NA for life. Helt ærligt, fuck, de blev destrueret. Ja, vi var 2 mod 4, vi nakket. 2 mod 6 nærmest. Ja, så ja, vi har nakket 5 nu. Lige her. Ja. Der er med mig så mange biler lige der. Er det... Han kører. Fucking 2 biler. Ja, han har level 3 hjemme. Okay, bare spray hans fucking bil. Oh, yes. Ja, den ryger. Fik ham. De er nede. Vi gjorde det. Hvad så? Vi er de bedste. Altså, jeg har ingen ammo. Åh, oh, jeg er klar til at få nøjt. Nå. Hvad så? Nå. Jeg er vel ikke... Jeg er klar til at få nøjt. Ja, det gad jeg ikke lige sats for. Oh my god, jeg har aldrig prøvet noget så fucking random. Hold kæft, det er clusterfuck. Prøv lige at kigge rundt på alle de biler, der er. Jeg har fucking 8 biler her, eller sådan noget. Ja, det var nok stærk top 5 øjeblik i PUBG, det der. Hold da kæft, det gik ned. Hvor alle de der crazy, er der nogen, der har masser af gun ammo?